Kære studerende, vi er fra Play for Learning, og det her det er Helle. og jeg hedder Jakob. Og vi kommer jo på mandag ind i jeres undervisning kort, fordi vi jo skal arbejde sammen om at lave et spændende event i slutningen af den her måned. Ja, først et pilotprojekt, og så et event i oktober måned. Ja. Og det glæder vi os rigtig meget til. Det bliver mega godt. Og vi har lige 3 dokumenter, som I får vedhæftet i den her fil, som I lige skal tjekke ud, så I er forberedte. Det ene dokument, det er vores signatur, Play for Learning signatur. Yep. Og så er der det, der hedder en didaktiske ramme for didaktiske designs. Og så har vi en tekst, I skal læse, eller genlæse, som handler om legekvalitet. Ja, og den læste I muligvis også på første årgang. Så på den måde, så kommer vores event jo også til at ose af, at der ligesom er en smag for Play for Learning. Vi ses! Vi ses. Vi ses.